og velkommen til Gran Hotel. Mit navn er Anita. Jeg hedder Brian. Vi skal i morgen, der bliver vores crowdfunding-kampagne lanceret, hvor vi er i gang med at istandsætte Gran Café her. Der er nogle forskellige ting, som bliver nødt til at skal udbedres for, at rummet det kan ligesom komme i spil. Crowdfunding og jeres støtte, det vil gå til at etablere et nyt loft og sætte væggene i stand. Og så skal der laves noget elarbejde, og der skal laves lidt VVS, og så skal vi have lappet et hul i taget, så væggen bagved os ikke tager mere skade og fugt. Vi håber selvfølgelig, at rigtig mange af jer har lyst til at købe nogle af de her rewards og være med til at støtte det her byggeprojekt. Også fordi vi har brug for at vide, om der er god grund for, at det her lokale kommer i spil i forhold til forsamlinger her på hotellet og lokalt her i Tønderby. Så vi håber, at rigtig mange af jer har lyst til at følge kampagnen og være med til at støtte det og dele det måske. Vi ses på hotellet.